show nummer 3 med Ikke Nambo og Bo. Nu går vi over for at afhøre Bo om, hvad han tror, der skal ske i dag. Ja, jeg tror selvfølgelig, det bliver sygt, ekstremt og ikke noget, folk skal prøve derhjemme. Nå. Nu interviewer vi Ikke Nambo om, hvad han tror, der skal ske i dag. Jeg tror, det bliver vildt, actionfuldt og voldeligt, og man skal ikke prøve det derhjemme. Man kan sikkert stå i det, ikke? Man kan sagtens stå af det. Det er sygt i hovedet. Flimmer! Nu skal vi se, hvad der sker, når vi sætter Bo sammen med en rød bold. Hvad laver jeg her? Au! Hvorfor så du det? Den er rød. Au! Gå væk! Gå til bold! Det var hvad der skete, når man satte Bo sammen med en rød bold. Nu skal vi se, hvad der sker, hvis man sætter Ikke Nambo sammen med en bold. Og det er en rød bold. Interessant. Jeg tror, vi har set nok kvæstelser for i dag. Flimmer! Det var slut. For i dag. Hej! Flimmer! Peanuts! Flere peanuts!